skal vi finde ud af, hvad jeg skal bygge i dag. Er den ikke fed? Jeg hedder Emma, og jeg elsker Crea. Så herinde der forvandler jeg gammelt, slidt og ødelagt legetøj til nogle helt vildt seje ting. Og det er jer derhjemme, der har sendt mig jeres ødelagte legetøj. Så nu vil jeg vise jer, at man overhovedet ikke behøver at smide det ud. Man kan nemlig sagtens lave nogle fede ting ud af det. Men først og fremmest, så skal vi finde ud af, hvad jeg skal bygge i dag. De her bamser, de har alle sammen en konvolut på maven. Og inde i de konvolutter, der er der forskellige byggeudfordringer. Hvad for en skal jeg tage? Den er ellers stod. Ej, se den her. Den vil jeg. Min første byggeudfordring. En transformer. Okay. Det lyder svært. Vi giver det et skud. Jeg har fundet den her gamle fjernstyret bil, som jeg tænker, vi skal bruge. Og så har jeg fundet noget andet ret grineren. Er den ikke fed? Den skal vi også bruge. Den her. Og ham her. Så har vi det hele. Kom. Jeg spottede også lige den her. Det her kommer til at være bilen på vores transformer. Så bruger vi halsen fra ham her, med det her hoved, de her arme og de her ben. Og til sidst, så skal bilen skyde op på toppen. Så lad os bare komme i gang. Selvom de her arme allerede er løse, så skal jeg lige have dem helt af. Perfekt! Så fik vi styr på armene og på kroppen. Så mangler vi bare hovedet. Så! Nu skal de bare spraymales. Jeg hoppede ud i det her specielle rum, hvor der er udsugning. Fordi at det spraymaling, jeg bruger, det er altså noget rigtig hissigt noget. Derfor der skal jeg have den her maske på, og så skal jeg have beskyttelsesbriller på. Er alle delene blevet malet, og jeg har valgt at male dem gule, fordi jeg er helt vild med Bumblebee. Lige nu kan du faktisk se en Transformers-serie inde på Ramachan. Nu skal vi have samlet vores Transformer. Overkroppen, den passer nemlig lige nøjagtigt ned her, og benene fast på overkroppen. Og armene på begge sider af bilen inden mellem hjulene. Hvis du har nogle ødelagte dukker derhjemme, så kan du også bygge noget helt nyt ud af det. Det behøver ikke være en Transformer, det kan være alt muligt. Hvis bare du bruger din fantasi. Nu mangler vi bare at sætte hovedet på transformeren. Vi sætter den lille ende ned på halsåbningen. Her. Her er det altså vigtigt, at vi venter til det er helt tørt. Fordi hovedet det er lidt tungt. Så kom hovedet på. Nu skal vi male. Jeg maler den grå på maven, så det ligner, at den har et skjold på. Så tænker jeg også, at den er beskyttet, når den skal ud i kamp med de andre robotter. En lille fif, når man maler sådan noget meget småt noget, det er lige at lægge sin lille finger et sted, hvor man hele tiden holder stille, så har man mere styr over penslen. Nu er vi blevet færdige med at male den. Nu mangler vi bare at lave nogle små detaljer heromme på bilsiden. Ordentligt klat lim på. Og så holder vi pistolen der. Jeg har også fundet de her klodser, som jeg tænker at lime på herop, så det ligner, at bilen den bare kører mega stærkt. Så er min transformer faktisk færdig. Prøv at se. Det kan både være en mega sej bil og en robot. Jeg synes faktisk selv, den er blevet ret sej. Bare rolig. Der er meget mere Ramachan på DRTV.